Hvad laver I noget? Hvad laver I? Nå, hvad er det, du får at spise? Får du pandekager? I sørger heldige. Første problemer ude på Perne på Skruer. Ja, så har vi sejlet til Asiat, og der er sådan en kobling, der ligger i dernede. Det kan vi sagtens hele op på program. Hvad tror du det er? Er det chokolade? Ja? Du bliver styrmand i dag, hva? Er det ikke sjovt? Ja? Skal vi dreje rundt? Ja? Så skibet drejer rundt. Prøv at se. Kig lige foran. Skibet drejer rundt. Prøv at se, du drejer rundt. Ligesom tallerken. Du skal dreje rundt. Vi giver gas. Prøv at se. Ligesom tallerken, vi drejer rundt. Bruger det. Se. Her. Se. Du drejer rundt. Ja. Er det ikke sjovt? Jo. Det er jeg. Jamen, så skal du tage retning. Det er godt. Så trykker du den venstre. Den der. Det er godt. Au. Ja. Husk, du skal kigge det der. Så skal det blive en 0. Så bliver det retningen. Nu er de overstået retningen. Skibet dig sejler sådan. Ja. Hvis du drejer den der, så drejer de. Prøv at se i isklumpen. Vi skal til højre. Se. Ikke godt, Nora. Ja. Skal I sejle fuld fart? Ja. Vi skal også prøve fuld fart. Det kommer an på, hvor mange knop nu. Vi sejler 8,1 knop. Prøv fuld fart. Vi bruger meget brændstof. I en time cirka 60 liter. Okay, ja. Vi tager fuld fart på 1800 omdrejninger. Vi tager 60 liter i timen. Hvis det sejler på 1300, så 16-20 liter.
Styrer du båden, Nora? Ej, hvor er du dygtig. Ja. Prøv at se det her, du har retningen der på det skib der. Det der røde, det er retningen. Du sejler det der i Tesbomben. Du sejler forbi. Ja? Ja. Vil du ikke mere? Ihjel, så trykker den store båd på knappen. Kommer det ihjel. Ja. Ej, vent lidt. Hvad er det for et dyr? Store skal vi hjem. Store hvad? Væg, ja, måske. Så længe skal du. Store væg. Det ligner en væg. Du har stadigvæk noget smartphone-mad liggende der. Store væg. Du tager din nuffer? Det er ikke væg. Der er noget, der prøver. Der er bare, jeg kommer ind til det lille by. Jeg skal prøve at trække på. Der er så meget, vi går. Vamos, Paul, pero Ayo, kay mga tamak, pagka, aging shot ka. Kuya ko. Dami. Ay nga, nagpapilyo shoot. Ha? Hvor det var, vi troede hen. Den der store røde bygning der, hvor der er sådan en lille blot der foran. Ja, der er grå på neden og 2 røde vogne. Der bor. Det giver vi også på. Der er meget røde bygninger, hvor der er ikke så store af det. Johansen, Larsson. Kommer man. Det er bare nogen, der siger, at det er det.